vise jer, hvordan I skal bruge vores pipetter her i laboratoriet, så I ikke ødelægger dem, og så I er helt sikre på at få den helt rigtige volumener altid. Når man skal afpipetere, er det vigtigt, at man starter med at indstille sin pipette korrekt. Det gøres ved at klikke på den blå knap og indstille volumen med stemmen. Så skal jeg sætte en spids på, og de passer i farvekoden, så der er gul farvekode på pipetten, så de gule spidser med. Man kan afpipetere både med og uden døde volumen. Vi starter med at afpipetere med døde volumen. Holder pipetten lodret over væsken, trykker stemplet helt i bund og dypper spidsen ned i væsken. Slipper stemplet stille og roligt og sprøjter ud igen og gentager for at skylle spidsen indvendigt. Så kan man vælge at tørre spidsen af. Det er specielt, hvis det er blod, man bruger. Altid fra oven og nedad. Pas altid på ikke at komme op i bunden på den. Når der skal afpipeteres, holder spidsen hen over reagensglasset, lodret igen, trykker stemplet ned til der mærkes modstand og op igen. Så vil der være noget væske tilbage nede i spidsen, og det er det, der er døde volumen, og det skal blive der i. Det er for at sikre en mere præcis afpipetering. Og man bruger det, hvis det er blod, eller hvis det er volumener på mindre end 50 mikroliter. Så smider spidsen ud ved at trykke på stemplet. Hvis man vil afpipetere uden døde volumen, holder man igen sin pipette lodret over væsken. Den her gang trykker man kun stemplet ned til man mærker modstand, slipper stille og roligt. Kontrollerer for, at der ikke er luftbobler i spidsen. Når den skal afpipeteres, holdes hen over reagensglasset, og denne her gang trykker man stemplet helt i bund, så spidsen er helt tømt. Og kasserer spidsen.